Hej, jeg hedder Uffe Lauge Jensen. Det er mig, der er stifter og ejer af Laser Danmark. Laser Danmark har specialiseret sig i at udvikle laserafrensningsmaskiner, som kan fjerne enhver given partikel fra enhver given overflade. Det kunne være eksempelvis rust på et stort skibsskrog. Det kunne være graffiti på en facade. Det kunne være manganudtræk på mursten. Og det kan sågar være maling på træ. Ved brug af vores teknologi bruger vi ingen kemi. Det er ren og skær afrensning via lys. Laserlys, som er en pulserende laserstråle, som simpelthen slår den givne partikel af, man ønsker at fjerne. Vores teknologi er rigtig miljøvenlig, fordi vi ikke bruger noget kemi, men kun lys. Hos Laser Danmark har vi indtil videre 3 forskellige modeller. Vi har den bløde, som bruges til mursten og træværk. Vi har en, der er lidt kraftigere, som bruges til den lidt tungere industri, som propeller, lettere rust. Og så har vi den rigtig kraftige, som bruges i den tunge industri til epoxymaling og hård rust. Vi har maskiner fra 50 watt op til 2000 watt, og alle vores maskiner er selvfølgelig godkendt jævnfør dansk lov og EU. Gå ind på vores hjemmeside og book en demo, hvis du synes det her lyder interessant. Så kommer vi ud og viser, hvordan laser kan afhjælpe dig med dit problem.